Michael, Nykøbing i morgen. Hvordan ser forventningerne ud der? Jamen, endnu en kamp i det her top 6-spil, hvor der er en hulens masse at spille om for alle hold i princippet. Ikke? Man kan sige, det er nummer 5 mod nummer 6. Så på den måde, men to hold, der gerne vil bidrage til underholdningen, og i de to kampe, vi havde mod dem i grundspillet, virkelig mange mål. Kan jeg ikke lige huske det, men jeg tror, vi er oppe på 13 mål eller sådan noget i de to kampe. Og der skal vi jo sørge for at se, om vi kan få lavet lidt flere end de andre. Så jeg forventer mig en god dag på et godt sted, et stadion, en god bane og også to gode hold, som gerne vil bidrage lidt til det. Men samtidig også for vores vedkommende selvfølgelig en kamp, hvor vi skal ud og se, om vi kan vinde igen. Vi har haft et okay spil her i oprykningsspillet, og vi skal ud og prøve at se, om vi selvfølgelig kan prøve at dominere kampen, men måske endda også dominere lidt en gang imellem uden bold, fordi Nykøbing er et af de hold, der har bold meget og er teknisk dygtige. Og ligesom forberedelsen op til her, nu leder vi et lidt billedet nederlag her i weekenden mod Lyngby. Hvordan rejser man sig sådan i forberedelsen heroppe mod næste kamp? Ja, så nu har vi jo så haft god tid til det. Så vil sige, at vi fik brugt aftenen godt, og fik også brugt noget af dagen efter til ligesom at prøve at komme lidt videre og fortale lidt om den mentale del af spillet. Og så har det været en super uge. Det er jo kun det, vi kan bidrage med imellem de kampe her, det er at lave nogle gode træninger. Få noget godt humør på, gå lidt til den, få kigget på nogle af de små taktiske ting, der både skal bringe os på den lange bane, men også resten af slutspillet og helt hen til, så hvad er der så lige mod Nykøbing, der skal gøres godt. Så det er det, vi har egentlig brugt mandag til fredag på, og har prøvet at gjort os selv klar til at angribe lidt de her sidste dele af slutspillet, men tage en kamp ad gangen og kigge på meget på Nykøbing, meget på os selv, hvad det er, vi skal. Hvorfor nogle ting kunne vi godt tænke os selv at blive bedre til, når man nu skal møde altså de fire kampe, vi har spillet forløbet, det har været med de hold, der har været foran os. Nu skal vi møde et hold, der er lige under os lige nu. Men på en bane, altså deres egen hjemmebane, hvor de virkelig byder godt ind med noget godt fodboldspil og nogle chanceskabende kampe i dem, de møder. Så det skal vi ud og bidrage til underholdningen, men ikke mindst have fokus på vores egen opgave.